kære dommer, til Peter, en lille konfettibombe. Nej, tusind tak. Det var så lidt. Jeg vil gerne bede jer om at komme herop og sidde. Og hvis herrene tager plads ved siden. Ja. Ja. Og Sina og Sus, her ved siden af jer. Ja, tak. Tak, Sina. Skønner. Hej. God aften. Tak. Hej. Værsgo. Ja, tak. Er det private passer? Jeg skal sidde her. Ja. Ja. Hvor sidder jeg? Og Sus? Ja. Han skal have damerne tættest på. Jeg kan allerede mærke det. Okay. Skal sidde I smukke ud? Tak. Og i måde. Ja, hej. Hej. Fantastisk. Nu sidder I her på scenen sammen med mig. Ja, ja, det gør vi. Ja. Jeg har valgt at udfordre mig selv i aften. Og i aften vil jeg vise jer en af de sværeste discipliner inden for psykologisk manipulation og aflæsning af kropssprog. Okay. Det vil sige, at jeg vil forsøge at vise jer, hvordan man kan aflæse og afkode, altså have sådan hacket det menneskelige system. Ja. Så det vil nærmest føles, jeg kommer til at føle, som om jeg læser jeres tanker. Okay. Er I klar for det? Ja. Jo. Godt, fedt. Lad os gøre det. Om det. Ja. Sus og Signe? Ja. Der ligger nogle forskellige bøger. Vælg en bog hver. Nå, den vil jeg også. Okay. Verdens navn, så tager jeg det. Perfekt, godt. Allerede. Vi slutter den her. Hvis du bare siger stop. Stop. Godt. Kig på det. Er du klar? Ja. Stop. Sig stop. Stop. Godt. Kig på det første ord. Ja. Cool. Bare lige se, at det ikke er samme ord, der går igen. Ja. Det er det ikke. Det er forskellige? Ja. Perfekt. Tænk, skal du fortælle mig, er dit ord kort eller langt, eller over eller under 6 bogstaver? Det er under. Det er under, okay. Så tager du et derover. Ja. Okay? Hvad siger du, jeg skal tage? Hun tog et forholdsvis kort ord, så tager du et forholdsvis langt ord, for at gøre ekstra udfordrende. Ja. Okay, hvilket som helst sted i bogen. Okay. Slå op på en hvilket som helst side, og pas på, jeg har skæve øjne, så det kan være, at jeg lige kan se noget her. Okay? Er vi klar? Ja. Har du et? Ja. Godt. Forholdsvis langt. Nu skal vi teste jeres kvindelige intuition. Tænk på det første bogstav i dit ord. Prøv at fornemme, hvad hendes ord starter med. Sig bogstavet nu. S. S? Mm-mm. Nej, hvad var det så? B. B. Åh, tæt på. So close, but so far away. No. What to do, what to do. Man kan... That's so final. Men... Ja. Man kan altså ikke bruge sin intuition, når det er et tilfældigt ord i en bog. Men jeg kan godt stille det her. Kom frem med din venstre hånd. Jeg venstre blæser. Undskyld. Godt. Tænk på det første bogstav i dit ord. Ja. A, B, der. A. Ja. Ja. Tænk på bogstav nummer 2. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. Der var den L. Ja. Godt. Du tænker på ordet. Alt. Ja. What? Det er rigtigt. Nu bliver jeg hængende her, for du har vildt bløde hænder. Nå. Ja. Er du gift? Nej, men jeg har fast fyret. Du lever i et forhold. Ja, jeg lever i et forhold. Ellers havde jeg lavet hallo. Nå, okay. Ja, så. Lad os prøve at skride videre her. Ja. Tænk på jeg er lige her. Tænk på det sidste bogstav i dit ord. Har du det? Frem med hånden. Ja, vent. Kan du den? Ja. Det bliver ekstra svært, for du handsker på. Skal jeg tage den af? Jeg prøver. Tænk på det sidste bogstav. A. B, C. Der. B. Ja. Okay, tænk på hele ordet. Nu kan I se, at bare ved at bruge mine fingre, så kan jeg stille og roligt hacke mig frem til det ord, I tænker på. Tænk på hele ordet nu. Ja, det er ikke noget med noget med at gøre, det er bare for min egen skyld. Nej, helt seriøst. Tænk på ordet, gentag det inde i hovedet, okay? Kig for mig. Signalerer du ordet? Jeg tænker... Okay, du tænker på ordet... Brolægger? Nej. Hvad tænker du så på? Broderskab. Broderskab, så er det godt, det er det, jeg har skrevet. Ej! Jeg så det også. Jeg så det også. Godt. Se, Peter og Simon. Ja. Det, vi skal gøre med jer, det er lidt mere personligt. Okay. Og det er noget, jeg aldrig har prøvet før. Ja. Jeg har bedt værterne om at skrive en hel masse tilfældige spørgsmål ned, som jeg ikke ved omkring jer, så som jeg vil forsøge at gætte. Ja. Okay? Så lad os... Hej. Nu kommer præmiebilen. Sille! I har skrevet en masse spørgsmål ned. Vi har skrevet en masse spørgsmål ned. Publikum har skrevet nogle spørgsmål ned. Også produktionen har skrevet nogle spørgsmål ned. Til os. Spørgsmålet kan være alt. Okay, så... Jeg vil ikke sige mere. Okay, jeg har heller ikke set spørgsmålet. Du ved heller ikke noget.
Ingen ved noget. Okay. Ja, så det skal altså være spørgsmål. Så, lad os prøve at se på nogle af dem, så giver det mig. Hvem er den første i min telefonbog? Okay? Det kan jeg jo ikke... Fornavnet på mine fire bedsteforældre, mit tredje billede i mit fotogalleri, hvilke farve underbukser er jeg på lige nu? Okay, ja. Den er da meget god. Ja, ja. Den er sød. Jeg kan lige tjekke. Ja, ja. Ja, hvad fik jeg at spise i går? Oh, det vi er seriøst, vi spiser jo kun sursesauce, fried rice, fried okatai. Eller med herhjemme. Eller med herhjemme. Så ja, men som I kan se, selvfølgelig spørgsmål. Ja. Nu kommer du til at trække spørgsmål, som gælder for jer begge. Ja. Okay? Ja. Så pej på et. Træk godt. Pej på et. Dygtig trækker, dreng. Pej. Pej. Hej. Hvilken et? Pej. Der. Er du tilfreds? Det ved jeg ikke. Nej, jeg er tilfreds overordnet. Ja. Det, som vi så kommer til at gøre. Pej. Vent med at kigge, okay? Vent med at kigge. Okay, det er fint. Ja. Okay. Jeg har kigget. Uanset spørgsmålet, så vil jeg forsøge at finde frem til svaret. Så hvis I har svaret ind i jeres hoved, så vil jeg forsøge at grave det frem. Ja. Er I klar? For første gang. Må jeg godt lige spørge her? Du skal finde svar på et spørgsmål, som jeg ikke har fået. Yes, ja. Godt. Men det får vi nu. Jeg har heller ikke fået det. Og jeg har ikke måttet se det. Det er der, hvor udfordringen ligger. Det. Okay. Peter? Ja. Kom. Ja. Skal jeg kigge på den? Hvad er spørgsmålet? Skal jeg sige det? Yes. Hvornår er min fødselsdag? Hvornår er jeres fødselsdag? Okay, lidt antiklimaks. Det kunne jeg googlet mig til. I er jo kendte personer. Men det har jeg ikke, men jeg tror stadig, det gør det interessant. Ja. Ud fra din personlighed, Peter, så vil jeg skyde på, at du enten i de stjernetegn, der er du enten tyr eller stenbuk. Og Simon, du minder mig rigtig meget om min lillebror sådan i jeres energi- og væremåde. Så hvis jeg skulle følge min første intuition, så vil jeg sige, at du er krebs. Har jeg ret? Ja. Er jeg på rette spor her også? Det er du. Okay, så tror jeg godt, jeg kan gøre det her. Okay. Lad os holde fast i fødselsdagen, fordi vi har jo vores CPR-nummer. Ja? Faktisk, lad os gøre det helt umuligt. De sidste fire cifre i jeres CPR-nummer, det kan jeg umuligt vide. Det må man heller ikke sige, det må man ikke sige, nej. Vi holder det hemmeligt, så I skal bare tænke på det. Okay? Ja, Peter? Jeg tænker alt, hvad jeg kan. Kig på mig. Ikke stiger, kigge. Ja, de sidste fire cifre i det CPR-nummer. Tænk på det første tal nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, jeg kommer lige tilbage. 1, 2, 3, 4, 5... Åh, det var nemmere. Okay. Her, kig til mig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nej. 0, 1, 2... Der var den. 0. Ja. Og dit var det et tal. Ja. Godt. Okay. Mm. Har jeg ret? Ja. Godt. Se, så bare ved at kigge på jer, så får jeg den information, jeg skal bruge. Nu vil jeg gerne bede jer bare om at tænke det. Jeg skal nok være med at afsløre jeres CPR-nummer for alle her. Så bare tænk på det. Okay? Forestil jer, at I kan se det inde i hovedet. Mm. Kig på mig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bare 2 minutter, Sonny. Skal det ikke holde? Øjeblik. Ja. Jeg håber, at jeg rammer spot on her. Hvis jeg rammer spot on, så er det altså op med armene. Aftale? Ja, tak. Værsgo at kigge. Tak.